Maxi Brugel, tillykke med din sølvmedalje her ved VM i Melbourne. Hvad er din umiddelbare reaktion på det? Jamen altså, sådan lige umiddelbart er jeg en lille smule skuffet. I dag der kørte jeg efter sejren og måtte nøjes med en anden plads. Det er sgu næsten den værste placering, man kan få, når man er så tæt på. Men altså, udover det, så er det da et stort resultat, og det er trods alt VM. Og hvad er så dine store mål fremover? Jamen altså, nu flyver jeg hjem til Europa i morgen, og så bliver der et par store cykelløb der med Paris Tours og Lombardiet, og så går jeg efter den, forsøger at ligesom få det sidste ud af sæsonen her. Er der noget med, at du skal have revanche næste år til VM? Bestemt. Altså, det bliver på hjemmebane, og allerede nu er man jo super motiveret, og man har fået blod ud af tanden. Nu ved man ligesom, at det kan lade sig gøre, ikke? Så vi kommer til at køre som død og helvede for det verdensmesterskab til næste år.